Hej og velkommen til mig. Ja, du skal ikke tage et billede, Marco, de fjols. Jeg har lavet sådan en lille elastikskede her, en lille amatør elastikskede. Jeg vil også lige have elastik her, så får jeg tilbage igen. Og praktisk. Jeg har nok fordi, at den anden kom til slet. Og nu filmer jeg igen. Jeg kan også skyde kamera, bare lidt dumt. Og så faktisk pænt stor. Så den er bang, skyder den. Og jeg har lige skudt mig i den forrige video, og det gør fucking ondt at blive skudt lige i brystet med den. Jeg finder, når man holder den mega tæt. Du skal ikke sidde til billeder, dit fjols. Jo, det gør. Det kan jeg høre, det gør. Hold nu kæft, nej, det gør ikke. Jeg så tager alligevel billeder. Det var godt, det her det kom ud på YouTube. Det ved jeg ikke. Hvis I ikke kan høre min ven, så er det min ven, ja. Hvis I ikke kan... Han sagde det fucking bitches til jer. Det er ikke mit problem. Bare bliv ved med at se med. Så hej. Like den der. Hold det kæft, mand. Like den lige dernede og abonner min kanal. Så bliver jeg rigtig glad. Ellers så bliver jeg sur på jer. Nej, det gør jeg ikke.